oppe ved Dronning. Og så vender jeg op, og så sætter jeg os ned. Den er meget vigtig, den der. Der er to mennesker om bagved, som vi kommer til at kende. Eller skal vi lige give dig en tak? Efter en lang rejse, vi har prøvet, så er vi ved at være